Er du blevet 40? Nå ja, det er noget. Jeg er bløder. Det er da blødt til Villa, jo, ikke? Det er vigtigt. Samme han drikker noget, han er helt vild med. Den fejler ikke noget. Nej, den er jo super. Den kan jeg da ikke helt selv. Kæft, vi glæder os. Ja, nu tager Nej, drik nu det der. Må jeg ikke hellere få den anden? Nej. Så kan jeg lade sgu da heller ikke. Jo, det er. Nej. Hold da kæft. Jeg har en babbel på selvlede vandroller, som er bedre end det her. Nej. Den er fandme ikke ret god. Hold lige at smage. Nu får man en halv. Ja, bare der er sådan en halv. Så kan jeg lade Sam, hvordan var det her? Så gælder det ikke. Hvor langt skal jeg have den i maven? Nej, så gælder det ikke. Hey, er det så god? Det er der græder for det. Jeg står her med fødselsdagen. Lille. Du har ikke været græder. Det her, det er det, alle græder over. Et glas gul pis. Men De har simpelthen... Ja, de har siddet og så... Den er dejlig. Sig det bare. Jeg er så slem, jeg heller. Det er det vidste ikke. Hun er hun lyver, hun lyver. Det er super. Ja, det er godt, Rikke. Så værsgo til din mor. Jamen, det kan... Michael! Oh.